Metoden er at male landskaberne der, hvor de er. Altså ikke i atelier, udendørs. Fordi så kommer der noget mere ind i det. Jeg har lige et her, som jeg lige har taget nu her. Jeg vil gerne lave et om lethed. Altså, så går jeg ind i botanisk have, og der kan jeg så kalde på fuglene. Jeg har lært mig, jeg kan sige, hvis jeg siger Judith, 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 så kommer musvitterne. Så rækker jeg hånden frem med kornet, og så kommer fuglene. Så skal jeg, det billede skal jeg have. Det har jeg brugt 45 minutter på at tage det billede, og nu kommer det nu her. Så forsvinder det igen. Nu har jeg taget en masse ind imellem, og så slettet. Der. Så bruger jeg nok kun spidsen af fingeren måske, og så den der, så hedder det en lethed, eller med en lethed, så sky du vender dig bort. Og så får du en blomst samtidig nedenunder. Så for 100 år siden, så ville jeg bare have stået ude i landskabet og malet. Men jeg ville have malet sådan, man kunne høre, at fuglene synger. Det tror jeg.